Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Ulvejagten er sat ind i København. FC København er jo på jagt efter de her 8 points forspring, som FC Midtjylland har, og i deres første kamp i forsæsonen, der får de besøg af FC Vestjylland. Og Mikkel, der skal vel 3 point på kontoen, hvis de skal lægge en lille smule pres på Midtjylland, som først spiller mandag? Ja, stensikkert, at hvis de lykkes med den her ulvejagt, så skal de også have Nicolaj Jørgensen i gear. Han skal også score nogle mål, så jeg tror på ham som første målscorer. Eller som målscorer i kampen. Som målscorer i kampen, budet fra Mikkel. Jeg tror også, vi får en FCK-sejr, men jeg er bange for, at der ikke sker så meget de første 45 minutter. Jeg tror, at Vestjylland godt kan stå imod det pres, som København lægger sig. Jeg spiller et kryds efter de første 45 minutter. Jeg tror heller ikke på, at vi får et festfyrværkeri af mål i den her kamp. Så det spil, jeg har fundet, det er et Asian-spil, som hedder under 3 mål. Det vil sige, at jeg får pengene tilbage, hvis der scores lige præcis 3 mål. Så 0-1 eller 2 mål, og så er der gevinst over hos Per. Det var budene for os til kampen i parken mellem FC København og FC Vestjylland. Der er masser af spilmuligheder, så find dit favoritspil inde på unibet.dk.